Godmorgen alle sammen. I dag er det... Hvad dag er det i dag? Det er torsdag. Det er torsdag i dag, og vi er på vej op til Svendborg. Det kan man ikke sige. På vej til Svendborg for at mødes med Rasmus. Fede gnomer, vi skal til hele vejen over til ham. Fanden, kan du ikke komme og hente os, mand? Det er sygt koldt. Ja, eller bare, vi skal til hele vejen over til ham. Nå, men hvad hedder det? Vi skal lave nogle videoer i dag, så det bliver spændende nok, hvor det ser nøje ud, det der. Ja, det ser ret sygt ud, hvis vi skal det. Det ligner sådan noget... Forurening. Ja, men også sådan noget in-game, et eller andet, der er lavet på computeren. Ja, sådan lidt dårlig grafik. Nå, men vi skal til Svendborg nu. Jeg skulle lige, om jeg skulle tage en monster i dag. Bare lige til morgenmad. Det tror jeg, gør. Det kan jeg sgu ikke. Jeg er for sur opstået af det. Det gør jeg da. Du tror, men, du men det smager kan. Godt. Det er sur opstået. Så har vi lige fået købt noget morgenmad. Noget rigtig godt og sundt nærigt morgenmad. Nærigt, ikke nærigt. Eller det kan det egentlig også godt være. Ja, blev kommer du, eller hvad? Ja, jeg er sgu på vej, når der er 1 minut til, at jeg skal komme. Ja, men vi var her 2:40 for helvede. Står det ikke i planen, Rasmus? Jeg er der til tiden. Bare vent og se. Ja, det er godt, du. Så skal du være her nu. Ja, tak. Så hold lige på det. Og bliv ind for helvede. For helvede. Hold lige på. Så. Vi må få gået. Satan! Så skal vi til at filme, så vi ses lige om lidt igen, jo. Og vel, og tak. Ja. Hvor for helvede, der er en flue inde i bilen. Nu er vi på vej ned for at købe spejpøls. Rasmus' video. Faktisk pepperoni. Og vi har lige filmet et mine, og så også filmet Christians video. Så vi er rigtig produktive i dag, ikke? Ja, helvede. For helvede. Det klør det der. Hvad hedder det? Er det der, hvem er der sat den der derovre? Det er mig. Det er derfor, jeg bruger slet ikke fjernbetjeningen. Shit. Lige gønne dig, eller hvad? Ja. Nu skal vi til Odense. Kan du køre, eller hvad? Tror du ikke, jeg kan køre? Nej, jeg tror faktisk lidt. Vi skal til Odense nu. Nej, du skal lige sætte den over på video. Nå, nu er vi kørt tilbage igen, fordi Rasmus har lidt autisme. Ah. Men han tror, der ikke er låst. Vi ser, om han er låst. Nej, han har låst, fyre. Grin. Sådan der. Skal det være andet? Det gør. Ja. Nu skal vi lige filme via på Rasmus' smidt. Ja. Hvorfor gør det? Grin. Hvorfor gør det? Ej, fordi du er grin. Nej, det er fordi, lige så når jeg går ud på toilet nu, så tager du masser af mine fritter. Så vil du se, hvordan de ligger? Ja, jeg ved, hvordan de ligger nu. Så er sagt. Nå, jo. Ja, okay. Vi skal prøve at tage en, siger. Nej, for ved du, hvad man kan gøre? Nej. Nu kommer vores eget. Bacon cheese! Ja, det var min. Jeg tager ham bare for pølsen, og han er ikke særlig klog. Kom det med i vloggen der, hvor han tog billedet? Ja. Jeg gad godt at vide, hvorfor det tager så lang tid at bygge det der. Jamen, det var, jeg tænkte på det samme. Det har jeg lige sagt. Jamen, det var fordi, jeg tænkte på det samme. Og jeg har en bedre i grund til det. Okay. Der står 7 mænd derop nu og diskuterer, om hvorfor noget asfalt er lagt forkert. Og så står de bare og kigger på det og ryger en smøg. Det var sgu lige det, jeg sagde. Ja, men de står og diskuterer om, hvorfor det var lagt forkert asfalten. No. Men det er meget sjovt at se. Så ved man, hvorfor det tager 100 år. Men nu har vi været inde på Buller optag, og nu skal vi... og så skal vi... hvad var det? Og så Dragon's Lair, og så vi må filme det andet. Har du åbnet nu, eller hvad? Ja, jeg har det. Skal jeg bare smære den op i bilen, eller hvad?
Jeg glæder mig sådan til at få min madpakke. Jeg skal få den med min mor. Jeg må lige tage en donut med på vej. Der, jeg så, at der var en, der havde skrevet på din vlog og spurgte, om vi var bedste venner. Nej, det... Hvad? Det er okay. Det er der er en, der har skrevet, er Rasmus din bedste ven? Nej, det er han i hvert fald ikke. Nå, okay, tak. Jeg er kun sammen med Rasmus for Jules. Ah. Kan du være der, eller hvad? Han er jo idiot, ham der. Prøv at vise nummerplanen, så kan det være, at I kan slå ham op. Ja, bare. Jeg har kun 2% batteri på mig. Kan du huske den der også? Ja, hej. Har du det hele inde i bilen? Ja, det er jeg kommer tilbage til dig. Nej, så må du kigge andet. Vi ses. 1, 2, 3. Og så sådan her. En polywheel standard. En trainer. Trainer. Pikachu. Åh, der kommer den. Ja. Syg kort. Jeg har en Caterpie. Jeg kender på, du har en Seeking. Så var det en Seeking. Ej. Nej, det er en Poli. Du ved, hvem er nogle brækkort, jeg købte. Jeg fik, der var en mere om bag ved min. Er der en mere? Ja. Er du klar til at se, hvad der er om bag min Caterpie? Er du klar? Motherfucker. Motherfucker! Men den er bare ikke shiny. Så har du også et sygt cover. Det er ikke nødvendigvis sygt. Er du klar? Ja. Åh, oh, syg, hvis du er en. Det er da sygt væk. Skal vi åbenbart over til Christians kusine nu? Ja, det skal vi da, helvede. Og din fætter, eller hvad var det? Jeg ved ikke, om han bor der lige nu, men jeg ved det ikke helt. Nå. I hvert fald Christians kusine, så skal vi op og skal vi interviewe sig hende, eller hvad? Ja, hun skal bruge noget studie, noget, tror jeg. Ja. Jeg gør kun det her, fordi at, så regner jeg med, at du skylder mig en tjeneste. Ja, så også fordi jeg betaler din taxa hjemme. Ja. Nå, men vi skal derop nu. Prøv at læse, hvad der står over på væggen herover. Solcenter? Nej, sgu da ikke på den væg. Den væg lige her. Jeg ved det godt. Den jeg har set det før, det er fucking sygt. Naja. Man kunne ikke se det for, det hvor vi stod. Ja, det er fucking lækker. The word of words. Det er lidt nøje. Ja, det er fucking nøje, at det står der. Nå, jeg har nok ikke mere strøm på nu, så... Wow, ja, fucking nederen. Jeg må bare lige lade det op, når jeg kommer hjem. Vi skal bare have kage, og så blive interviewet. Så ses vi lige om lidt igen. Skal man ringe på? Ja, det skal du nok. Hvor fanden kan man ringe på? Åbne døren. Nå, hold kæft, mand. What? Det her batteri, det tager så virkelig mærkeligt. Jeg prøver lige at tænde kameraet nu, så siger den 40%, så jeg tror, det hurtigt hopper ned igen. Men jeg vil gå ind og få ladt mine batterier op, og så kan vi lige ses lige om lidt. Så kan jeg lige fortælle, hvad der er sket og sådan noget. Selvom det er ikke noget vildt, der er sket, men jeg vender tilbage lige om lidt, når der er noget lys. Det var den værste seddel at modtage. Hey, vi har været med din pakke, men du kan hente den i morgen. Fordi du ikke var hjemme på det tidspunkt, vi kom. Og vi har ikke gjort dig opmærksom på, at der kom en pakke. Så det er dit egen skyld, det er det også. Men du kan først sende det i morgen, men det er fint nok det aften. Men det er fandme det værste at komme hjem til. Fandt de ikke bare nogen steder? Ved Rasmus, der siger han, at han kan hente den samme dag, det han får den seddel der. Så kan han bare gå ned og hente den. Men det må være, fordi der er mindre, de skal ud til. Det kan man ikke her. Så får man bare den sted, så kan du hente den i morgen. Så ja, jeg har fået en pakke. Jeg tror, det er de der controller til den der Raspberry, der jeg har lavet på skin. Jeg vil sætte mig til at redigere den video, vi har filmet i dag, så spørger Kasper-kanalen. Og så må jeg redigere vloggen i morgen, fordi jeg er simpelthen virkelig basket i benene. Jeg. Mathias han havde fundet en... jeg har aldrig nogensinde læst Ringe, så jeg faktisk næsten aldrig har ikke set filmene rigtigt. Vi så den ene her forleden går, og så var det... Ja, så jeg har aldrig rigtig, det er aldrig rigtig fascineret mig, men Mathias fandt en lydbog af Hobbiten, som Ove Sprogø har læst op, hvor han læser den op. Og det, jeg hørte lige lidt af det, at jeg elsker Ove Sprogø, og jeg, så jeg vil gerne give det en chance, så jeg simpelthen kan lytte, jeg kan nok ikke lytte det hele igennem, men i hvert fald lige lytte en god slat af det igennem.
Det var nøjere, mand. Jeg troede, det var rådyr. Fuck, jeg fik nøjere på det her, mand. Ej, det var nøjere end det der. Seriøst, jeg ser ud af øjenkrogen, ikke? Så ser jeg et eller andet, der ligner, det har en lang næse lige her. Sådan lige der. Og så lige snart jeg kigger over, så dukker det sådan ned og løber væk. Lyder det som om, fuck, det var nøjere end det der. Fuck, man. Jeg fik lige sådan en dag, der kigger på... Ja, det er lige sygt meget sådan et rådyr ansigt eller sådan noget lige, du ved, det var ikke en menneske. Fuck, det var kogeren, det der. Ej, øj, min adrenalin, det kom lige helt... Ej, det var fuck... Fuck, det var nøjeren, mand. Nå, tak fordi I så med, og så ses vi i morgen til endnu en god dag, hvor jeg skal ned og hente pakker, ved jeg i hvert fald. Jeg burde få en anden pakke i morgen, det får jeg se. Det er i hvert fald en rigtig god pakke, men... Ej, det kommer lige ud. Nu håber jeg ikke, at rådyr kommer i gang i nat og kigger på mig. Men vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Og jeg håber, at det ser med. Hej, hej. Kom Gandalf en morgen i en fredelig verden for længe siden, da der var mindre larm og mere grønt, da hobbiterne stadig var talrige og velhavende, og da Bilbo Sækker stod uden for sin dør efter morgenmaden